Danmark er i alvorlige problemer. Fordomme blusser op. Konflikter lurer. Er vi for alvor ved at sætte danskheden og de danske værdier over styr? Er vi blevet mistroiske over for hinanden? Er vi ved at gentage fortidens synder? Vi ser jo, at arbejdspladser må lukke ned. At det kan være svært at finde arbejde. Mange er bekymrede for, hvordan det skal gå dem og deres familie. Ingen vælger jo at blive arbejdsløs. Alligevel er fordommene mange. Men vi danskere har et valg. Du har et valg. Lad os anerkende den indsats, tusindvis af danskere dagligt udøver for at få sig et job. Derfor er det mit ønske, at alle, både i danske hjem og på arbejdspladser, fremover vil benytte ordet jobjæger i stedet for arbejdsløs. Netop i vanskelige tider er det vigtigt, at vi har blik for hinanden og er parat til at opmuntre og støtte der, hvor vi kan. Jobjægerne fortjener vores respekt. Jobjægerne fortjener vores opmærksomhed og anerkendelse. Gud bevarer jer alle. Gud bevarer jobjægerne. Gud bevarer Danmark.